Hej og velkommen til Djursland. Spækdækkel detekt. Djursland chapter skal på tur igen. Ja, Rasmus han står... Jeg skal bare på en solcreme. Rasmus han... På trods af dejligt skydække, så står Rasmus og er ved at smøre sig ind i solcreme. Han forventer at blive solbrændt. Ligegyldigt hvad. Vi er på nogle spritnye marker, hvor der er græs, så der må gås, selvom der ikke er blevet høstet. Der er i gang i høsten rundt omkring. Primært sådan noget vinterbyg, de høster nu. Men vi er med spændende jord. Vi ligger sådan mellem en vig og sådan en hel perlerække af gravhøje. Så der er potentiale for noget spændende. Der er også ligget en stor gård, sådan en gammel hovedgård, som har været i Hvid-slægtens eje tilbage i tiden. Jeg har fået en ny køjle. Du har fået en lidt større køjle at gøre med. Det er godt. Nu vil se, om den kan hive noget af ved jorden. Men vi aner ikke, hvad der er i jorden. Så Vi skal jo bare prøve. vi må ud og prøve til. Vi ses på marken. Det er stadig lang tid. Det bliver dejligt. Det bliver dejligt at komme ud igen. Vi ses på marken. Go Rasmus! Kasper, du har et godt signal. Yeah. Indtil videre så har vi jo fundet et par knapper, en musketkugle og Jeg har også lige hævet en musketkugle op i der. Ja, en del af en ske hver har vi også fundet. Ja, du fandt, hvad hedder det, ske? Ja, selve skeen. Den ting, man putter ind i munden. Og jeg fandt den ting, man holder i hånden. Ja. Altså skarpt. Hvad har du nu? Jeg har en 54'er. Sådan en helt... 54. Det er... Så længe den lyder godt. Det ser rundt ud, Kasper. Det skal jo lige siges, at vi har igen fundet et dejligt stykke jord med sandjord. Ja, det er ikke så ringe. Det er da en mønt, Det er en mønt. Det er ikke engang knap, det er en 10 øre. En svensker? Nej, en dansker. Den er da ikke så gammel, er den det? Christian den 9. Nej, Frederik den 9. selvfølgelig. Jeg synes bare lige, det er så anderledes. 1900... Hvad står der? 1963. Nå, ja. Så helt gammel er den ikke. Nej, Men den er meget fint. Og for lige at se, hvordan sandjord det bevarer. Jamen, det er super lækkert. Bevarer... Jeg håber, vi finder nogle lækre ting her, der bare er bevaret. Ja, det vil være dejligt. Jeg vil gerne have lidt jernalderfund. Det er jo simpelthen sådan et... Det er et sted, hvor der godt kunne være sådan noget, vil jeg sige. Der er et borganlæg i nærheden, ikke? Jo. Ja. Og et ret stort areal med højrykket ære, altså som er jord, som er dyrket helt tilbage i tiden. Så det er jo... Det ligger faktisk... Det her jord ligger lige midt imellem borgen. Det kunne være fedt, hvis der havde været lidt trafik. Ja, hvis vi Eller finder måske... nogle veje, der gik lidt imellem der. Og så... Det har jeg kigget lidt på nogle gamle kort. Der er et par veje på tværs. Så der skal vi lige omkring og søge lidt, tror jeg. Det skal vi da. Ja. Jamen, tillykke med den. Tak skal du have. Kasper, jeg nåede jo faktisk ikke gå væk, før du lige har et signal mere. 65. Rundt. Okay. Det er stabilt. Altså, jeg synes meget i 60'erne, det er godt. Der var lige lidt rundt der. Nu graver du lige ned i den store sølvmønt. Måske. Og du har den takkede spade med. Ja, de her græsbøder, de kan godt være lidt drøjende lige at komme igennem. Men hold da kæft. Den knaller ind. Den er meget høj. Fedt. Så er det nok skrald, Kasper. Ja, det er jo det. Men ja, vi satser. Eller en dåse. Nej. Jamen, Det skulle da en mønt mere. det er en enkro. Det er også en 1900 et eller andet. Men stadigvæk fint bevaret. Se lige en flot fyr, hva'? Hvad står der? Dernede i bunden. Nej, det er det ikke. Og det er rundt om kronen her selvfølgelig. Ja.
sagde 1963 før. Ja. Den er også fra 1963. Jamen, det kan være, at du lige skal gå et par runder her. For at finde... et skattefund. Det kan godt være. Jamen, fedt. Tillykke. Ja, tak. Igen. Mega fedt. Jamen, lad os da lige finde nogle flere af dem. Ja. Hvorfor jeg er gået helt derned, det ved jeg ikke. Men, Jeg finder lige lidt mere her. Du behøver ikke gå for langt væk med kameraet. okay. Det er godt. Pøj. Tak. Kasper, jeg var jo faktisk nået tilbage til min detektor. Gået 5 skridt. Jeg har fundet et ældre fund nu. Et ældre fund. Ja, den er fra 1960. En fin tiger igen. En fin tiger, ja. Ja. Jamen, altså. Ja, og det er lige der. Lige det der, ja. Der har stået nogen for nogle år siden og tabt det hele. Åbenbart. Alle deres lommepenge. Det skulle da meget godt. God start. Jamen, tillykke med det. Tak. Kasper, vi er kommet lidt tættere på hinanden. Det er vi. Og jeg har en meget lys. Hvad er det, du kan høre det? 87. 7, det var ret højt. Ja. Ja. Med dit held, så er det jo en kæmpe Jeg har sødmand. lige hævet mit første skrald op. Lige. Jeg har simpelthen dækket mit hul så pænt, jeg ikke kan finde den lige her. Det der. Også skrald. Eller hvad? Det er skrald. Skrald. Rasmus. Det Hvad? er ikke bare skrald. Hvad? Prøv lige at se. Sådan en har jeg aldrig fundet før. Nu ved vi, hvorfor der ligger penge her. Nogen har taget bukserne af og tabt deres penge. Det er min første regatpakke, Rasmus. Er det din første? Ja, jeg har aldrig fundet en før. Jamen. Det er jo perfekt. Altså, det... Sådan. Tak. Tillykke. Det er Nej, jo hvor en hver detektors drøm at finde sådan en. Nej. Hvor fedt. Så er der i hvert fald nogen, der har hygget sig. Det er jo rart at vide. Hvor godt. Den har været på min bucket list i flere år. Det er godt. Ja. Og aldrig er det lykkes. Og så har du fundet 20 eller sådan Ja. noget. Det. Sådan er det. Jamen, Regard. Djursland, stedet hvor tingene sker. Præcis. Også de ting, vi ikke snakker højt om. Den må hjemme i skabet på sådan en lille pedestal eller sådan noget. Ja, jeg tænker, det er måske sådan en de der foliekasser der. Især når man kan se det, så står Regard på den. Ja. Det er da meget hyggeligt. Ej, hvor smukt. Jamen, tillykke med det. Sikkert skat. Hvad så, Kasper? Altså, nogen har tydeligvis tabt bukserne her omkring. Det er jo lige i sporet fra din Regard-pakke i hvert fald. Den er i gang. En 25 En 25 øre. Skal vi gætte på, at den er fra lige i starten af 60'erne? 1961. De fik frigjorte 60'er. Ja. Ja. Det er da perfekt. Det er vores forældres Ja, spæde det er godt. ungdom. Jamen, det kunne jo være, der ligger lidt her omkring. Måske en hel punkt. Det kunne sgu da være meget sjovt. Ingen ved Det det. var fedt. Altså, hvor mange mønter var det? Var det ikke 4? Var det 4? Nej. Ja, Alle sammen fundet lige her inden for 10 kvadratmeter. lige inden for 15. 10 meters radius af en Regard-pakke. Perfekt. Jamen, tillykke med det. Tak skal du have. Fedt. Rasmus, du står her i den bane hede og råder med et signal. Yep. Altså, det lyder rigtig godt. Det er det bedste. Ja. Det er det bedste signal. Okay. Og det er det stadigvæk.
I dag i hvert fald. Og du var oppe? Altså ud over skeen, tror jeg. Ja, den fik jeg godt ind. Ja, er der noget rundt? Jo. Der har vi 10 øre. You are in the money. Det kan være, at der også ligger en regatpakke her i nærheden. Det er jo ret tænkes. Vi kom lidt op i den anden ende. Der har ikke været så forfærdeligt mange signaler. Hvornår den var? 59, tror jeg. Oha, alt det sammen passe? inden for 4 år. 55. Hvad siger dine skarpe øjne? – 55, ja. Ja. Du har helt ret. Den er fin. Tillykke med den. Tak. Så har jeg også fundet en mønt. En mønt og en knap. Det er jo alt, der skal til. You are in the money. Skide godt. Jamen, Nu skal vi snart have en sodavand. Ja, Det er simpelthen men vi kan og mere jo... faktor 50. Men det kan være, at vi skal bevæge os ud af den her indhegning, og så lidt ud i bakkerne. Ude i Det bakker. er et vældig kuperet Det er terræn. sindssygt kuperet. Er det for hårdt at gå i bakker? Nej, Nej. det er det ikke. Det er sådan et par spændstige fyre som os. Det kan vi sagtens have til. Okay, men det er godt. Det er godt. Jeg stoler på dig. Det er godt. Out! Vi ses i næste hul. Rasmus, den her gang var det mig, der ikke nåede tilbage til min detektor. Du siger, du har et rigtig godt signal lige ved siden af. 79. Lige der. Og der fandt jeg 10 øren. Okay. Ej, det er da værd at undersøge. Det synes jeg lige, at kan vi lige godt lige grave lige et lille fint hul her. Lille. Ja, det tror jeg hele marken. Jeg skal ikke beskade i alle de der smukke fund der er herunder. Det er i hvert fald op, kan vi høre. Stadig der. Kunne også være en regatpakke. Det kunne jo være heldig. Hvis der er et tema. Det kunne også være en musketkugle eller noget skrammel. Er det det der? Det er et stykke bly. Ja. Jamen det var da ret i de filmer der. Tillykke med blyet, Rasmus. Tak. Super. Måske at du bare skal finde mig, så vi kan få nogle spændende fund. Nå, Ja. men nu ses vi i næste spændende hul. Hej hej. Ja. Kasper han står helt derovre og dangerer den. Havde ikke lige tid til mig nu. Sådan det er jo. Men jeg gravede lige et lille hul her. Lå helt i overfladen. Lille fint hjerte. Lille vedhæng. Har nok været nogle sten i. På et tidspunkt. Ja. Ikke så ring. Men den er fin. Perfekt. Nu ser om der er en kæde til det her i nærheden. Det kan jo godt være tabt nogle ting. Vi er dernede er ved regatpakken igen. Man ved jo aldrig. Kasper, du sveder. Det gør jeg nemlig. Det er dejligt at se. Det er over at se, hvad du så har våget med. Ja. Det var et sjældent stykke skrald. Et sjældent stykke skrald, som... Så satte jeg lige min skovl her, fordi jeg har bare sådan et... hvad er nu det? Ja, hvad har du? 76. 76. Helt kort. Ding, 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 ding. Ja. Det skal vi da lige prøve at kigge på. Skal vi ikke det? Det synes jeg faktisk er en god idé. Jeg synes jo nok, man kan høre, når det er et godt signal. Man graver alligevel på en hel del andre signaler også. Men... Jo. Hvor intet våger. Vi er op. Og det lyder stadigvæk godt. Ja, og jeg har fundet, jeg tror jeg har fundet 5 musketkugler allerede. Ja, det har jeg De er også. lidt lavere. De lyder også korte og lækre, Ja. men de ligger lidt lavere. Det er også nogle små musketbuler i. Lad os se. Hvad har du? Musket.
Musketkugle. Jeg har lige stået og kloget mig på, hvordan musketkugle lyder. Altså, de lød præcis sådan der. De er kort og lækre, men talmæssigt synes jeg bare, de har ligget lidt lavere. Ja, der har altså været et eller andet skydehalløj her. Ja, der er så mange musketkugle i jorden. Ja. Men det er ikke de helt store musketkugler. Mindre. Ja. Det har nok været noget jagt. Ja, måske. Ja, det er ikke skydebane. Det kan godt være. Efter nogen. I don't know. Videre. Vi hen og have sodavand. Ja, det skal vi. Kasper, vi når ikke rigtig at få noget sodavand. Nej. Så det gør vi lige om lidt. Hold lige skal vi, altså, det ender med, at vi både skal have sodavand og øl. Du siger noget. Vi er her. Du har et eller andet? Okay, den er sjov. Prøv nu at se Hvad er her. det? Prøv at se. En lille bitte hængelås. Yeah. Og så kan man jo ikke lade være med at lade fantasien løbe lidt. Fordi mønterne fandt jeg lige der. Altså, så er den lige her. Og regardpakken lige dernede. Lige derovre. Kunne det her være til kyskhedsbæltet? Hvad siger du? Tror du ikke, der er sket noget her? Må jeg lige se. Ja. Der står noget på den. Der er der ikke bare Abus eller sådan et eller andet. Er det ikke dem, der laver hængelås blandt andet? Det er vist det, der står. Ja. De startede i 60'erne, tror jeg. Så ja. Det er lige der. Til kyskhedsbælter. Præcis, ja. Det var det, de slog igennem på. Det var hængelås til kyskhedsbælter. Så det, de blev kendt på. Ja. Og den forretning er jo gået ned ad bakke her. Ja. I moderne tider. Ja, Tillykke med den der. Der er en god energi her. Men Kasper, du er ikke noget mere end 3 meter. Hvad siger du? Du er ikke noget mere end 3 meter. Det var både øl og soda, vi snakkede om. Lige der. Okay. 30 cm. Da jeg stod og gravede, kørte jeg gøjlen hen over et andet signal. Ja. Det er lidt svagt, men eller det er faktisk blevet mere svagt. Det er blevet svagt efter jeg begyndte at grave det. Jeg tror det ligger hernede et eller andet sted. Du har simpelthen gravet det længere ned, eller hvad? Måske. Ikke nu. Nu er det kommet op. Kan vi se? Kan vi se noget? Her kan vi se ski. Det der. Nej, det var blad. Ja. Hvad er det? Det er sgu da en borgerfisk. Hvad? Det er det da. Jamen, jeg er ret tilbøjelig til. Ja. Hold kæft, der er mange detaljer på. Den skal skide flot. Yes! Altså, det er ikke set, at vi er færdige med den her mark. Det kan godt være. Altså, det er jo bare sådan set en lille fold med en æbleplantage. Ja. Må jeg se med fingrene? Må du det? Man ser bedst med fingrene. Hold da op. Den faktisk lidt lavere signal. Og den springer. Den hopper og danser. Det er alle mine metalknogler. Jeg skulle lige flytte min bukser. Hvad siger den? 56. 56. Så ikke super højt. Men den er rigtig fin. Ja, fedt. Hold da op, Kasper. Hallo? Du ved godt, hvad det betyder. Hey, så må vi få noget at drikke. Igen, ingen sodavand. Jo, vi skal nok få sodavand. Jeg når at blive solbrændt, inden vi går dernede. For helvede, Kasper. Yes, så var der sgu noget spændende at komme efter. Fint Ikke det dårligt, Kasper. En måne og noget stjerneværk og... Igen, en af de bedre. Absolut. Fedt. Helt sikkert. Sådan. Det er skide godt. Det er jo danefæ. Dejligt. Du kan det der shit. Det er godt. Hvad for en... Altså, nu har vi jo samme køjle, samme detektor. Altså, spaden er forskellig. Jeg tænker, det er et skill issue. Nej, jeg tænker, hvad for en version af programmet kører du? Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig opdateret min siden jeg fik den. Ja, det kan godt være, at jeg lige skal broke, don't fix it. Nu skal du se, hvad jeg har her, Rasmus.
Hvad har du der? Sådan en jægersmand, som vi skal have en lille jagtbitter. Han har også en spækdækkel på, jo. Det har han jo. Ej. Og en fin lille sætter. Nej, det er det vist ikke. Det er vist bare en labrador. En apporterende bæst. Nå, jamen jeg håber, de smager godt. Så hård. Vi rydder op efter dig. Ja, Skål, tillykke. skål, mange tak. Det ligner også lang tid, om at komme ud af flasken. Det var lige, hvad man trængte til her i varmen, hva'? Ej. Jeg løber skal du ud. ikke stå og savle ud over det hele på, hva'? Rasmus. Nej, det var rigtig dårligt. Ja, jeg fandt ikke den der. Hvor har du gjort af tingene? Du kan ikke finde den med en metaldetektor. Skal vi ikke smide affald i naturen? Ja, vi finder Jeg den. finder den. Så længe jeg ikke har smidt mønten væk, så Det er kunne jeg altid lov at finde igen. Ja, det er Ja, rigtigt. det er fordi, jeg ikke har tabt den. Det var simpelthen landet i min buks. Perfekt. Nice. Tillykke igen. Tak skal du have. Det var godt. Dem der kan du godt pakke væk til en anden gang. Jeg ved ikke, det der. Der er heller en underbar. Du har ret. Rasmus, nu nærmer vi os bilen. Lån her der. Ja, Jeg er så tørstig, men det er jo svært, når signalerne de er gode. det er det. Og det er de her. De ringer bare ind. Dejligt. 44. Ja, det er ikke mit indtryk, at vi har voldsomt meget dybde på. Nej, Men det er jo tørt. Det drænes Altså, du jo kan helt se- vildt. jeg har fået det op af det her hul. Ja, Nu ved jeg så ikke, hvad det er, men altså... 10 cm, 15 cm. Det er ikke... Men vi skal se, hvad det er. Det er nok bare kapslen. Nej, Ja, lige her den vil gå. Hvad hedder det? Gå højere ind. Det er ikke det. Det er lige her ved Du gæret. sidder lige ovenpå min Ja, det må detektor. du. Flytter den lige lidt. Du hyler. Sorry. Hvor? Nej. Hvad er det? Det er da bare... Pulltab. Kaster den lidt. Er det ikke en pulltab? Nej. Det ser faktisk ret spændende ud, Rasmus. Det er da sølv, det der. Han er der? Ja. Er det sådan en, som Emil han fandt nede i Sønderjylland? Hvad hedder den? En hulpinding? Hulpending. Det tror jeg, det er. Tror du det? Jeg skulle da prøve lige at se. Det ser godt nok... Den er tydeligvis præget med de der striber og sådan noget rundt i kanten. Og Ja, der er sådan nogle rundt striber, og så er der et eller andet herinde i midten. inde i midten, som ikke helt... Men det er sgu da en hulpinding, det kan da ikke... Altså, jeg har aldrig set en i virkeligheden. Nej, det har jeg også af Emil, men den fik jeg jo ikke lov til at se så meget med fingrene. Ej, hvor fedt, Rasmus. Hvornår, kan du huske, hvor gamle de er? Overhovedet ikke. Er det sådan noget 1400-tals, eller... Det skal vi lige undersøge. Nej, det bliver vi I stedet lige for at nødt til. stå her og vrøvle og gætte. Blablabla. Lad os nu lige tjekke, om det er bare indersiden af en kapsel først. Men det... Det er det sgu da ikke. Det er da tydeligvis sølv. Og så... det er det. Det er det altså. Helt sikkert, Rasmus. Men så er det jo danefæ. Ja, det er nemlig så. Så skal du også stime. Jeg skal lige google det først. For at være 100. Ja, vi laver lige lidt research, og så vender vi tilbage. Isbil, Kasper. Det kunne man godt bruge i den her varme. Nå, vi vender lige tilbage. Ja, det... Nå, vi er tilbage igen, Rasmus. Hvad finder du ud af? Jamen, jeg har sgu nok fundet en hulpending. Det har du helt sikkert. Ja, lige hvad type det er, det ikke? Der står ikke Det er Christian en- 4. i, og er det en krone? Nej. Men Men det er en middelaldermønt. ja, jeg tror ikke, Ja. der er nogen tvivl om det. Det er sådan en. Det er helt sikkert. Så, Og det er mega fedt. jamen det... Totalt fedt fund. Jamen, hvornår... Skal vi se, ja. 1330 til 1370.
Altså, okay. Så er noget gammel lort. Kan du ikke Så er smide noget gammel lort. Kan du ikke smide den, så kan det være, at jeg finder den en anden dag. Ja. Jamen, det kan godt være, at der er en vej her. Det kan sgu da godt være. Rasmus, kæmpe stort tillykke. Totalt drømmefund, mand. Fedt. Ja, det er skide godt. Ja. Så skal der dimes. Ja, og det er et billede til gutterne, så de kan blive rigtig glade. Se, hvad de kan klippe af. Det skal der. Ja. Nå, jamen, nu er det altså sodavandstid. Med mindre selvfølgelig, vi får gode signaler på vej op til bilen. Ja, der er jo trods alt 50 meter. Ja. Det er godt. Out! Rasmus, du har kaldt mig hen. Du siger, du har noget sjovt. Ja, det har jeg. Altså, nu har jeg haft det op af hullet og alt muligt. Men altså, en lille dimmer her. Jeg tillader mig. det? Ja, det er en stenbuk eller sådan jeg noget. tror, det er en stenbuk. Jeg kan ikke se så meget andet på den. Hey. Men Den der form der. ja. Jeg gik jo herhen før. Mm? Kom nu lige at se. Ja, du er jo lige gået her forbi I næsten. min fronttaske. Det var ikke det. Det var noget andet. Den skal næsten også lige vises. Ja. Det er lidt sjovt, den der. Her. Og den der. Passer den sammen med? Det er lige før. Er det en manchetknap eller sådan et eller andet? Det kan godt være. Det er da i hvert fald en stenbuk, det der. Er der noget Den her har der mønster noget. på den? Og så er ligesom et knappefæste på den anden side. Mm. Er der noget fæste på bagsiden af din? Nej, det tror jeg ikke. Ikke umiddelbart. Der er måske en lille fordybning, som kunne indikere noget, men ved det ikke. Det er da meget sjovt. Så hvis der er nogen, der har stødt på sådan en stenbuk, En steinbuk? så må I da godt sige til, hvad det er. Den er da lidt sjov. Den får lige et par billeder af det. Ja, fanden. Det her, det var sådan en fin englehoved og noget møbelpynt. Et eller andet. Rasmus, Vi skal op og have noget vand. Det er jeg simpelthen er ved at dø. Det skal man se ned af mausen. ja. Altså, det er dejligt, og det er godt, men det er Åndssvagt. Det er faktisk godt lige her, hvor der lige kommer lidt vind ind der kommer lidt ind. fra Wien. Det er rart. Kølig vind. Hold kæft, mand. Vi skal op og have en kold sodavand. Det skal vi. Og lidt aircondition måske. Det kunne også godt være rigtig Det er rart. godt. Vi ser, måske er der et hul på vejen op. Måske. Ellers så ses Det er vi der jo efter nok. pausen. Hej. Hey. Rasmus, hvad står du og roder med her i rammen? Her. Lad os lige se. 54. Det lyder godt, jeg kan høre det. Ja, det skriger også i mine ører, og det lyder ikke af musketkugle, for dem har vi delt med fundet. Jeg tror, vi har fundet en gammel skydebane eller et eller andet. Ja, dernede, Ja. der var der, altså, det opgav vi. I hvert fald fundet 10 musketkugler hver, hvis det kan gøre det. Ja, i hvert fald. Og halve og hele. Og, ja. Men du er op, sagde du? Ja. Har du sendt den? Det har jeg. Den faldt ud. Okay. Der er noget her. Det lå jo ikke særlig godt. Dejligt sandet jord. Men, Ja, og tørt. det ligger lige i midten der. Ja, det Det er sgu da en mønt. er det. 10 øre. Ikke en af de helt gamle. Den fra 60'erne? Nej. 1924. Christian X. Er det? Ja, men altså. 1924. Er det ikke det? Jo, 20. Det er en af de flotte mønter, synes jeg. Ja. Så Christian Jensines våbenskjold, det er jo bare smukt. Ja. Nu skal vi altså op og have noget at drikke. Jeg tror, det er helt skidt, der er Ja, gået men her. samme her. Det er helt Men man kan jo ikke lade være med at... Nej, når man får signalet, så bliver man jo nødt til at grave. Det er jo det. Men nu skal vi have noget sodavand, Ja. og så vender vi tilbage efter en pause. Og mere solcreme. Altså, Nej. jeg har allerede... Jeg startede med faktor 30, så faktor 50. Så jeg har en faktor 80 på. Rasmus, du er ikke blevet brun, du er bare blevet beskidt. Alt det der solcreme, der sidder Det sidder bare- sandjord i.
Der var blevet beskidt. Men det er okay, hvis det også beskytter lidt. Så er Det tror jeg, det gør. det er okay. Nå, Vi ses efter pausen. det gør vi. Tillykke med mønten, Rasmus. Takker. Kasper, jeg var jo faktisk halvt op mod bilen, da du sådan siger, jeg har et godt signal, kan du ikke lige filme det? Det har jeg også. Jeg er træt. Det er varmt. Det har blæst lidt op, det er dejligt. Hvad har du? 70, der bare knaller ind. Ja, det lyder meget godt. Kan det være noget andet end de 7.000 musketkugler, vi har fundet i dag? Det er det, fordi de går ind på mellem 81 og 83. Ikke dem, jeg har fundet. De går ind med det der. 69, 70, 71. Jeg ved, om det er forskel på, hvilket program vi kører. Det kan man. Jeg ved det ikke. Et eller andet. Så det er, altså, chancen for en musketkugle er god. Endnu en. Vi tager den da bare. Det er i hvert fald ikke en musketkugle. Hvad er det så? Jeg kan se. Nej, set. Det ser ud til at have lidt hov. Der er noget fedt, hvad hedder det? Ja, det ser lidt ældre ud end som så. Helt sikkert ældre, det her. Ja. Så nok passe lidt mere på. Hvad kan det være? Ikke ude af noget jernalderpincet, vel? Det er nok mere middelalder. Er det en fladtrykt ring? Det tror jeg Nej, ikke. det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Tryk der er noget. Er den knækket der? Ja, den knækker der. Og den er umiddelbart rimelig spændende. Den er så rigtig. Skal den ikke lige have det vand? Har du med? Ja. Så synes jeg i den grad, Måske var det også, de selv skulle have lidt vand. Det vil. Det er for støvet. Ja. Men det er da. Der er alle aldre inden for et område af 100 gange 100 meter. Det blev det ikke tydeligt af, ja. Nej. Den blev våd af det. Du er så klog. Det er set på dagen. Dit hoved. Skyld. Der er helt klart noget ornamentik på. Stregerornamentik på tværs her, og så sådan noget ornamentik heroppe. Og hernede i bunden, hvor den er knækket, er der også stregerornamentik. Altså, kunne det være en sammenkrøllet fibel? Det ser bare ud som... Ja, lidt. Det gør det. Jeg må hellere dimme den ind. Ja, men det skal du helt sikkert. Så må museet kigge på den. Ja, præcis. Fedt. Okay, museet kommer til at sige, det er vikingeskrald. Vikingeskrald? Det er der ikke noget, der hedder. Nej. Men det er da udmærket måde at slutte dagen af på, for jeg tror, vi er ved at være done. De der streger der, det er så meget noget jernalder halløj. Jo. Men det ved jeg sgu ikke. Det kan også bare være fra en kuglepind. Jernalder kuglepind. Det er det ikke. Du er jo også lige så klog, så du går med hovedet. Jeg er det mindst ikke lige så gammel som dig. Jamen, det er sandt. Jeg har ligget derhjemme på Libaneseren i en måned med ondt i ryggen. Ja. Det er derfor, sådan, du ikke har været ude. Er det er sammen med mig? Men det er det. Jeg er i en stor omgang byggesjusk. Det var, ja. Hold da kæft, der har været mange K3'er. Ja, der er utrolig mange. Ja. Det er frygteligt. Nå, vi dimer. Vi dimer. Jamen, jeg tror også, vi siger tak for i dag egentlig. Ja, det kan vi lige så godt gøre. Så. Jeg venter, der mod forventning skulle komme lidt mere fræt. Men ja, man ved jo selvfølgelig aldrig. Men tak for en dejlig dag. Yes. Vi ses på marken en anden gang. Det gør vi. Husk at like og abonnere og alt det der. Subscribe. Ja. Jamen, vi ses. Out.